Se, først så var der Victor Borge. Så kom Anders Matthesen. Nu er det sådan, at en ny komiker går ind i kampen om danskernes lattermuskler. Jeg bliver nødt til at sige, at han indtil videre befinder sig på et lidt lavere niveau end de to mennesker, jeg lige har nævnt her. Vi skal allerførst lige høre bare en enkelt af hans jokes. Ja, det kan godt være, at I tror, at jeg ligger og kører rundt her helt alene, men nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg er sammen med Mark. Ja, men altså, velkommen, Ronny Garner. Ja, tak. Jeg har inviteret dig her, fordi din Facebook er eksploderet på mindre end en uge. Har du fået flere end 60.000 likes. Jeg bliver nødt til at sige, at professionelle komikere har måske omkring 50.000 likes. Og simpelthen fordi du laver jokes, som du også selv synes er mega sjove. Ja. Hvor jeg først hører din reaktion på den eksplosion af fans, du pludselig har fået. Jamen altså, det er jo kommet vildt bag på mig, at reaktionen er så stor for de her jokes, jeg lagde op for sjovt for en uges tid siden. Så det kom meget bag på mig. Hvad skriver folk til dig, og hvad er det? Jamen folk skriver, at de skriver lige fra, at jeg er rigtig dejlig til at jeg er Gud inden for humor, og det er så plat, at det er sjovt. Ja. Hvad tænker du selv er forklaringen på den her succes? Jamen, jeg tror, det er enkelheden i det, at det er så dumt, at der er ikke noget, man skal forholde sig til. Man kan sætte sig ned og kigge 5-6 sekunder, og så kan man få et smil på læberne. Og det er det, der er meningen med det. Ja. Sjov. Du siger, at folk siger alt muligt, at de synes, du er Gud, og det er sjovt, og du er dejlig og sådan noget. Du har også fået sådan decideret fanbreve, altså med posten, sådan helt gammeldags. Ja. Hvad skriver folk? Jamen, der er også det her med, at de skriver, at det er godt gået. Altså, alle de breve, jeg stort set får, det er breve, der roser. Så det er lækre breve. Jeg kan bare ikke nå at læse dem alle sammen, men det er dejlige breve at få. Hvor mange har du fået? Jeg tror, jeg er oppe på 600-700 breve nu. På en uge som postmand, han har travlt med at køre hen til dig. Ja. Lad os lige, nu fik vi bare et eksempel. Altså, og det, man kan sige, man får ligesom en fornemmelse af din humorstil, hvis man lige ser lidt flere jokes. Så vi skal lige have endnu en af dine jokes på. Ja. Kom så. Ja, det er godt. Ja, kom så. Kom så hen til mig. Ja. Og det var godt. Jeg var... Dæk! Og bliv der. Altså, jeg er sådan lidt ærgerlig over, at man ikke kan høre dig, imens din joke er der, fordi du er jo helt færdig at grine selv. Jamen, jeg synes, det er morsomt. Ja, okay. Hvordan fik du ideen til det her? Altså, har det været en eller anden udspekuleret plan om, nu vil jeg være topkomiker herhjemme, eller hvad? Nej, jeg havde 10 minutter i min bil, hvor jeg holder ved den her mark, og så tænker jeg, der er en mark, og så kom den, og, altså, som ud fra den blå luft. Der er ikke tænkt over noget som helst der. Men så tænker du, det vil jeg ind og poste, eller hvad? Så jamen, jeg poster alt muligt mærkeligt. Vejrudsigter og hvad jeg nu ellers skal finde på, når jeg er nede i solcenteret. Når jeg ligger og tager sol, poster jeg det. Når jeg er oppe at træne, poster jeg det. Så det her, det poster jeg også, og det kunne folk altså godt lide. Ja. Se, en ting er, at du selv synes, det er sjovt, og til synligheden er der altså 60.000 danskere, der også synes, det er sjovt. Vi har været ude at spørge nogle af de mennesker, der lever af at være morsomme, hvad de egentlig synes. Og først så skal du lige høre, hvad natholdskaptajn Anders Breinholt, som faktisk anbefalede dig til sine Facebook-venner, hvad han har at sige til dine jokes. Ja. De jokes, Ronny benytter sig af, er jo fuldstændig de jokes, som op til flere i min vennekreds, det fortæller måske så mere om min vennekreds, end det gør om Ronny, har benyttet sig af i overvis. Det er, nu har jeg ikke en serviet med, men her er en hilsen fra Servietunionen, og det er jo sjovt. Det er også ekstremt dumt. Hvad siger du til det, han siger her? Jamen, jeg synes, det er fint. Altså, jo. Her taler vi Anders Breinholt, altså mange synes er sjov. Jo, ja. Altså, jo, det er jo sjovt. Altså. Ja, du er jo enig, kan man sige. Fuldstændig. Nå, vi har ikke kun spurgt ham. Vi skulle have en blandet skare. Så vi har også spurgt stand-up-komikeren Geo, om han synes, det er sjovt, det du laver. Jeg synes sgu egentlig, det er et meget frisk pust. Det er altid dejligt at grine af en tosse eller to. Og det... Ronny er jo lidt en tosse. Og det er fair nok, der er ikke noget galt i det. Det er tosse på en god måde. Men jeg vil nok holde fast i mit solcenter, som jo nok er det, han lever bedst af. Ja, for Geo, altså, du har 3 solcentre, og så har du en café i Ishøjcentret. Kunne du tænke dig, eller hvad er planen med det her? Jeg har ikke holde fast i det, eller nej, som han siger, eller skal du videre med det her? Altså, det er jo rart at komme videre. Det er jo rart at få et springbræt et eller andet sted, men jeg har ikke sat mig ned og tænkt på en uge. Hvad kan det her ende med, og alt det? Det er simpelthen gået for stærkt.
Når jeg får fri fra arbejde, så er det hjem, og så er det prøve at skrive breve og load noget op og sådan nogle ting. Så ikke givet noget som helst en tanke om fremtiden. Men samtidig, som du siger, at du bliver jo faktisk efterhånden genkendt på gaden og sådan. Ja. Så man kunne vel også sige, at det er noget med at måske at kunne smide, mens jernet er varmt. Ja, selvfølgelig. Men altså, måske noget sang, som jeg også lægger op nu. Noget af det, jeg er god til. Det var måske vejen frem, ikke? Altså. Du har faktisk mulighed for at få et godt råd fra både Breinholt og Geo i forhold til det her med måske at smide, mens hjertet er varmt. Og det kommer her. Jeg tror ikke, Ronny kan gøre så meget. Jeg tror bare, Ronny skal nyde øjeblikket og sige, prøv at høre, det kører helt fantastisk for mig i øjeblikket. Og så kan han måske lave en undertøjslinje eller et eller andet, når han kan benytte sig af, han har 100.000 followers i morgen. Tillykke, Ronny. Udnyt dine mange likes på Facebook. Udgiv en bog, ligesom Sydney Lee. Jeg kan forstå, at du er solcenterejer. Det skal hedde Mit Første Solcenter. Så kan du udgive toren, hedder Mit Andet Solcenter. Vær gæstebartender og deltage i Masterchef, fordi lige pludselig så stopper det. Så udnyt det, mens du kan. Det bliver smukt. Jamen, han er jo dejlig. Du synes, det er gode råd? Ja, men altså, jeg er ingen tvivl om det. Smid, mens hjertet er varmt, og hvem gør ikke det? Så man kunne forestille sig, at du lige lægger solcenteret lidt på hylden, og så står som gæstebartender? Nej, jeg lægger aldrig mit solcenter på hylden, fordi at, det er så meget privat solcenter, jeg har. Jeg kender alle mine kunder og sådan nogle ting, så det bliver aldrig lagt på hylden. Og hylden. hvad med undertøjslinjen så? Måske jeg skulle begynde at lave noget G-streng, jeg ved det ikke. Ja, okay. Ja, nu sidder du og tænker. Nu kan jeg allerede se, at du sidder og tænker i jokes, men det behøver du ikke. Fordi at folk, jeg synes at de lige skal have dig helt ind under huden. Så vi skal lige have endnu en af dine jokes. Fuck, mand, vi har så pisse travlt i dag, mand. Det er helt vildt. Det går bare så stærkt, det hele, mand. Jeg bliver nødt til at lyve. Ronny, helt ærligt. Tænker du, at måske kan det også være, at du har fået alle de her likes, fordi folk griner af dig og ikke med dig? Og jeg tror, de gør, lad os bare sige 50-50. De griner nok både med mig og af mig, og jeg griner også sammen med dem, og så griner vi alle sammen og får en bedre dag. Okay, yes. Så hvor er det fantastisk, ja, det er så positiv. Ja. Jeg er blevet inspireret af dig, Ronny, så jeg har gået og tænkt de jokes på dit niveau hele dagen. Jeg må være ærlig at sige, at jeg synes personligt ikke, at du har opfundet den dybe tallerken. Måske i virkeligheden synes jeg, du er en lille smule lam. Prøv at kigge ned under bordet. Ja, der ligger et stykke lam. Ronny synes, det er sjovt. Jeg synes, det er i orden. Ja, nej, jeg vil bare sige, at det hele er bare gas. Ja. Tak fordi du kom, Ronny. Og held og lykke med komikken. Tak for det.